Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Mette om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. Kan du huske første gang, hvor du kunne mærke, at kunsten kunne noget særligt for dig? Altså, mine forældre har altid slæbt mig rundt på museer, og jeg kan huske, en af de oplevelser, jeg havde, var på Museum Jorn i Silkeborg, hvor jeg, som jeg har sikkert været 14 år, synes, det var virkelig træls at være der, og nu skulle jeg lege kunstkender. Og så trådte jeg et skridt tilbage og trådte ind i sådan en montre, hvor der altså stod en jornvase, der ikke var under glas. Så den begyndte at stå og vippe, og mine forældre blev helt blege, og heldigvis stoppede den med at vippe og faldt ikke ned. Det er sådan en af de første møder med kunst. Siden den oplevelse er Mette blevet en af de kunsthistorikere, der er med til at gøre os klogere på kunstens evne til at spejle vores eget liv og virkelighed. Jeg er sådan lidt et 1800-tals menneske, altså jeg er dybt begravet i 1800-tallet. Meget af det, der sker i 1800-tallet, kan fortælle os rigtig meget om det, der sker i dag. Hvad er det særlige for dig i det værk, du har peget på? Jeg sidder dybt begravet i værker med det motiv lige nu, altså de syge piger. Og så synes jeg, at Michael Anker her har malet et rigtig, rigtig fint eksempel på en syg pige. Når jeg ser hende, så tænker jeg, altså, hvor syg er hun egentlig? Ja, det diskuterede man jo også i tiden. Der var jo nogle anmeldere, der skrev om billedet, der synes, at det var så rørende, at det var tæt på at være sentimentalt. Var det almindeligt at male syge mennesker og syge piger på det her tidspunkt? Ja, det var der rigtig mange kunstnere, der gjorde. Altså, du ser det sådan især igen i slutningen af 1800-tallet, at der er mange kunstnere, der maler det her motiv. Og ikke kun i Danmark, men også i Norden og faktisk i hele Europa, bliver den syge pige eller den syge unge kvinde et motiv, som mange kunstnere beskæftiger sig med. Og hvorfor? Altså, er det noget, der peger ind i en samtidsproblematik? Ja, det er det også. Altså, dels var der jo noget med det her med kunst og medicin, ikke? Altså det her med lægevidenskaben og de fremskridt, man gjorde inden for lægevidenskaben, der selvfølgelig også inspirerede kunstnerne. Og så er der også noget med pigen, altså den her figur. Man var meget optaget af ungdommen, altså både drenge og piger. Man lavede nogle af de første undersøgelser af skolebørns trivsel, vil man sige i dag. Dengang kaldte man det helbredsundersøgelser. Og fandt faktisk ud af, at rigtig mange piger var syge. Og det så man som et stort problem, fordi de skulle jo føde de kommende generationer. Så det er nok en af forklaringerne på, at det har været syge piger, og ikke så meget de syge drenge, du ser på de her billeder. Hvad kan vi bruge sådan et maleri til i dag? Jamen først og fremmest kan vi jo glædes over, som man kan, at hvis man synes, det er et godt billede, så kan man jo kigge på det. Men jeg synes jo også, at det kan fortælle noget om den tid, det er malet i, som jo så igen også kan fortælle os noget om vores tid. Og det, jeg synes, der er interessant, det er, at kunstnerne jo ikke fortæller os, hvilken sygdom der er tale om. Og i virkeligheden, så er det ikke det, billederne handler om. Det er sådan set ligegyldigt, om hun har tuberkulose eller ej, den her syge pige, eller om det er en influenza eller en forkølelse. Det, der måske mere er vigtigt, det er det her med, jamen hun er syg, og hvad vil det så sige, og hvad betyder det? Altså netop det her med, jamen sygdom er jo ikke kun biologi. Det er også noget med noget socialt, det kan være noget, have en samfundsmæssig betydning. Og det synes jeg også, vi kan se i dag nu, hvor vi er ramt lige ned midt i coronapandemien. Ikke? Altså, at jamen det her med at være syg, hvad er det værste? Det er måske i virkeligheden det her med, at vi skal holde afstand til hinanden, vi skal isolere os. Det er måske det, vi har allersværest ved. Se, det var et værk fra slutningen af 1800-tallet, men med klare tråde og betydninger, der fører fra den gang frem til her og nu. Men det var bare et værk. Jeg tænker, jeg kommer tilbage.